Svensson. Zlatan. Godt. Igen set af Simon Kjær. Det er altså så topmotiveret, så unge spiller. Det er hvor du opfatter ham. Præcis. Han satte sig ikke. Han går bare frem. Sjælstrøm. Mistakovic. Olof Melberg. Der er skub i ryggen. Og dansk frispark. Det centrale forsvar, vi har set også i aften med Daniel Agger og Simon Kjær. Det er høj klasse, og de vil nå meget, meget langt og betyde meget for det danske landshold. Der guldkassen igen fra Jakob Poulsen. Nielsen. Zlatan. Jon Melberg. Det er godt det der, Jondal og Bender. Kommer lige Michael Nielsen på vejen. Minutter. Vi har misset 2 slutrunder. De 2 seneste. Med Danmark på vej mod Sydafrika næste sommer. Og der mangler altså stadig 3 minutter. Plus tillægstiden. Det er lidt småt. Ja, Peter laver lige helt perfekt skub, inden han tager bolden ned. Og svenskerne er tvunget til at sætte til. Naturligvis endnu mere. De tager Michael Nielsen ud. Og ind kommer Markus Rosenberg. Ikke særlig populær mand, må man nok sige. Det var ham, der provokerede Christian Poulsen i 2007. Så Christian gjorde det, han ikke måtte. Så sendte ham i gulvet og blev vist ud af den famøse kamp. Den bliver jo ikke snakke mere om. Ja, Sverige. Jeg synes, at det her det er fuldt fortjent. Jeg synes ikke, at de har vildt det nok til at vinde den her kamp. De har simpelthen satset alt på dødbolde, og så ellers bare stået i forsvaret og håbet på, at Zlatan han kunne finde på noget frem, eller de kunne score på en dødboldsituation. Jeg synes ikke, at de har fortjent, og det kom ikke over endnu. Men så sælger ikke Zlatan sparker. Berg. Okay. Og nu sidder alle og stiger ned mod flerdommeren, når han kommer med sin lille tavle og viser, hvor lang tid er der egentlig til, vi skal til Sydafrika. Skal vi skyde? 3 minutter. Og de starter om 45 sekunder. Svensk landshold, der har været med i de 5 seneste slutrunder, enten EM eller VM. Flot præstation. Og nu er det vores tur. Nu er det altså os, der skal repræsentere Norden.
lige nu er der 3 minutter tilbage. Olsenberg, der bremset. Zlatan. Og kommet tilbage. Silberbauer. Godt indhop. Super præstation. Nej. Og Zlatan. Pavlovic. Melberg. Der er ikke offside på Rosenberg. Rolig nu. Vi har lidt. Og kommer op til Kjær. Suveræn i hovedspillet. Jakob Poulsen. Bentner. Og de lunder tilbage, svenskerne. Detroniseret. Tilskuerne rejser sig igen. Niklas Bentner. Overfor Melberg. Han skal bare ikke smide den væk nu. Jakob Poulsen. Han kan lige så godt smide den ind i kassen. Skyld over det. Rommedal. Det må hjørneflag. Ja, træk helt ned på den, du. Se, det er jo ikke så godt. Østersvang til Lars Jacobsen. Ja. Det var halvdelen af overtiden, der var gået der. 1,5 minut tilbage. Olsen til endnu en slutrunde. Den første, der bringer Danmark til 2 VM-slutrunder. 2002. Japan-Korea. Spark til Bentner. Og har han været stærk i dag også. Og man har det indtryk med Bentner, som man har med Zlatan, at hver eneste gang han har bolden, så kan alt ske. Og hvor egentlig meget om hinanden egentlig. Strukturmæssigt, kvalitetsmæssigt også, synes jeg. Han er på vej op i Zlatan-niveau. Jeg synes til gengæld, Bentners attitude i dag har været til et knus i forhold til Zlatan Ibrahimovic. 30 sekunder. 11. juni til 11. juli 2010. Kryds i kalenderen. Dansk fodbold i Sydafrika. Bentner vil holde fast i den. Jakob Poulsen. Bentner igen. Der bliver en lille smule for skæv overfor Melberg. Stadigvæk Bentner. Og de kan komme til. Og Bentner, nej! Han er altså lige ved at blive over i det modsatte sidenet. Sikke en afslutning, og den får vi her. Punktum, det er sat. Danmark er altså klar til VM-slutrunden i Sydafrika næste år. Hvilken triumf for Morten Olsen, der i dag har sin landskamp nummer 100 for det danske landshold. Og hvilken triumf for de rød-hvide, for dansk fodbold i det hele taget, og for de mange fans, som har fulgt det her hold og bakket dem så fantastisk op. Stor opmuntring for det danske hold. Stor opmuntring for dansk fodbold generelt. Og målscoreren i billedet her med guldhugget Jakob Poulsen. På et tidspunkt, hvor det lå og bølgede lidt for meget. Den sikken triumf og sikken fest, der kan blive over hele landet, og måske specielt i København i aften. Og på onsdag, når vi møder Ungarn, det bliver en ren festaften. Mere 17, mere fyrværkeri, flere skralder. Og hvor har vi fortjent det? Vi kan sige, at det har været en kvalifikationsrunde med... Selvfølgelig har der været held i sprøjten undervejs, men der har altså også været dygtighed i det. Jo, og helt tilsmiler de dygtige. Altså, og jeg mener ikke, at Sverige de har gjort nok for at vinde den her kamp i dag. Det mener jeg absolut ikke. Og det er også succes for Jakob Poulsen også. Jeg under ham det